Velkommen her til Svanninge Bjerge, hvor vi skal en tur rundt i dag. Jeg hedder Sanne Frederiksen. Jeg er skovfoged og naturformidler herinde. Og det er Anders Petersen, der tager sig af vores kvæg og vores arealer og drift af huset, nogle ting i øvrigt. Anders er chauffør foran der, og jeg er i vognen sammen med jer, og vi er så med jer her de næste timer her. Vi tager en runde i vognen. Jeg er med i dag. Normalt så går man jo ikke turene herinde, men for at alle kan være med, og også at vi ikke skal gå sådan så langt, så det bliver helt urimeligt, har vi vognen med os, og vi står op nogle steder undervejs og står ud og kigger og fortæller om det vi ser på. Og så holder vi en frokostpause om en god times tid. Og så resten af turen, der kommer jeg til at gå desværre, men så har jeg Anders med jer, og vi laver ligesom en sløjfe, hvor nogle af jer kan komme ud og gå, for jeg synes, dem, der har lyst og kan, de skal have en tur på Lerbjerg, som er vores højeste punkt herinde. Og der laver vi det sådan, at dem, der vil, de kan gå op på Lerbjerg, og resten de kører udenom med Anders og samler gruppen op på den anden side. Så får I lige muligheden for at komme ud og strække benene lidt, dem der trænger til det. Det udgør ejerskabet, altså grænsen til naboerne. Alt, hvad der ligger inden for stregen her, det er ejet af Bikubenfonden, og det er det område, vi i dag kalder for Svanninge Bjerge. Det er stykket sammen fra andre skovejendomme. Noget har tidligere hørt til et gods, der hedder Stensgård Gods, og noget har hørt til en privat ejer, der hedder Brorson, og før det hørte det til Bratrolleborg Gods. Og så er der en lille ejendom herinde, der er købt ned ind til det, så det er sådan stykket sammen. For rigtig mange år, men jeg tror det er omkring 11.000 år siden, man mener, man har spor af de første mennesker. Og i starten var vi jo bare jæger og samlere og færdedes herude, og der var mammutter og kæmpehjort og bisonokser og sådan noget i sådan et landskab som det her dengang. Og der var vi lige præcis, så igen, at det hele skal være, og det kan være nogen flytter. Nej, jeg flytter ikke frø. Nej, jeg flytter. Ja, med dyrene, det hænger fast i pelsen og... Området skal plantes med de planter, der hører til den tid. Der er vores rådgiver, de er i gang med at finde de planter, fordi det er ikke noget, man bare lige gør. Men hele øvelsen, der har været lavet over det, man har fjernet mundlaget, og så er der kørt grus på, sådan, så man får den jordbund, der svarer til det. Okay. Men der var der så oppe i toppen af det udkigstårn, der var der så en kigget der, så var der bare kigge ud og hele den. Ja, men det var også det, altså, vi stod og snakkede om, det skulle lige have været sådan, man kunne lige sådan på toppen her. Ja, hvor man kunne gå ind der i og sådan noget. Ja, den der dernede. Restauranter og drejer rundt om sig selv. Nej, jeg vidste ikke, hvad jeg har gjort med den, men jeg må nok tage over en af dem. Det er nok at vente.
Det er noget, de elsker.